Vi er nået til det fjerde bud, dekalogen. Ær din far og din mor. Temaet for i dag, det er de unge og de smukke, og de som snart skal dø. Som en skrev på min Facebook-wall, Anders Michael, hvem tror du selv, du er? Vi lever i Vesten i en kultur, der forherliger det ungdommelige og ungdomskulturen, og vi benytter os af alt fra Photoshop til at redigere rynker og maver væk, rynkecremer og plastikkirurgi, fordi livets første halvleg, vi elsker det. Vi vil gerne se ungdommelige ud for nærmest enhver pris. Og selvfølgelig elsker vi ungdommens vitalitet og vores styrke og vores lyst til livet. Vi har simpelthen appetit på livet, det er helt naturligt. Men bagsiden af det er så, at vi meget let kommer til at fortrænge en anden virkelighed, der er lige så virkelig, nemlig livets anden halvdel. Det at ældes og svækkes, det at blive skrøbelig, det har vi måske ikke så meget sprog for. Og vi prøver ligesom at holde tanken om den anden halvdel af livet på afstand. Og de, som minder os om den skrøbelighed, dem gemmer vi væk på institutioner, og alt for ofte er det ensomhed. De gemmes væk til, ældre bliver forsømte, isoleret, og så dukker vi først op, når vi vil have fingrene i arven. Og det er vores travle livsstil, karriere og ønsker om velstand, der gør, at vi er mere end nok i os selv. Vi spiller hele tiden på livets første halvleg, og vi glemmer at spille sammen med dem, der er i gang med livets anden halvleg. De, som snart skal dø. Og det er en helt prædiken i sig selv, og det er ikke der, mit fokus bliver i dag, men den kommer en dag. Jeg bliver jo 50 her det her forår, så jeg er begyndt at spille på livets anden halvdel, og det er fantastisk spændende også. Men i dag, så har vi fokus på livets første halvleg. Men noget af det, som meget let går tabt, det er jo respekten, og det er ære hinanden i en familie. Det er jo det, der er så utroligt, at dem, vi er tættest på, dem, vi er mest afhængige af, det er også tit der, vi behandler hinanden med mindst respekt. Det fjerde bud, det taler om betydningen af at ære sin far og sin mor. Ære din far og din mor, for at du må få et langt liv på den jord, Herren din Gud vil give dig. Hvad vil det sige at ære? Det handler jo ikke om blind lydighed eller underkastelse, sådan er det nok nogle gange blevet tolket i kirkens historie, i opdragelseshistorien. Men det hebraiske grundudtryk, det betyder først og fremmest at tillægge noget vægt. Når man ærer noget, så giver man noget tyngde, man tillægger det vægt, man giver det betydning. Og så er der knyttet et guddommeligt løfte til det at ære sine forældre, for at du må få et langt liv. I en familie, hvor man ærer, respekterer, elsker, jamen så er der frihed til at være sig selv. Man føler sig elsket, imødekommet, værdsat. Og det må nødvendigvis blive livsforlængende. I vores kultur tror jeg ikke, der er en kæmpestor bevidsthed om, hvor væsentligt det er at ære. Jeg tror, måske har vi helt tabt det begreb. Og vi har nogle psykologier, som måske lidt for ensidigt udfordrer til autonomi og oprør, som en del af det at blive et selvstændigt væsen, der kan tænke frit og uhildet. Det er selvfølgelig væsentligt at modnes til det. Men det betyder ikke, at opdragelsen skal være løs eller sløset eller laissez-faire. Børn og unge, de har simpelthen brug for at lære af deres forældre, hvordan man spiller første halvleg suverænt godt her i livet. Børn skal lære, at der er grænser for selvudfoldelsen. Der er hensyn, der skal tages. Der er begrænsninger. Der er krav, der er konsekvenser. Børn skal mødes af den voksnes tydelige grænser. Fordi kun på den måde tvinges vi jo til, det gælder jo både i forhold til forældre, men også i forhold til folk, der er mere erfarne, mere kompetente end os selv. Vi skal mærke, at der er en grænse, fordi det gælder også i arbejdsforhold, det her. Fordi så tvinges vi jo til at revurdere, hvordan vi selv tænker, vores egen visdom, vores egne værdier. Den revurdering, den sker jo lige præcis i mødet med nogen, der er meget tydelige på, hvad de står for. Vi tolker vores værdier, og det gør børn der især, i lyset af tydelige voksnes modne værdier, en moden erfaring, en moden visdom.
Så børn uden selvindsigt, uden refleksionsevne, alle dem, der løber til auditions i X-Factor, alle dem, der er uden respekt for andre, kan vide, om det er børn uden voksentid, uden tydelig markering, uden en samtale med en voksen, med kvalitet. Børn, de bliver ikke til velfungerende, kompetente voksne af os selv. Vi er simpelthen ikke ligesom en kalv, der kan rejse sig efter 20 minutter. Altså mange dyr, de har nærmest instinktivt ved, hvad det går ud på. Første halvleg, men det gør mennesket ikke. Det er en langt mere kompleks proces at blive socialiseret, som det hedder. Vi er simpelthen den race, som har forældre og en lang, kompleks proces for at blive gode spillere på første halvleg på den bane. Så budet om at ære og respektere forældrerollen, den er dybt relevante for alle. Det er den både for børnene og de unge. Det er det for de, som bliver forældre. Men selv de af os, som er single, som måske ikke selv har biologiske efterkommere, vi kan jo også have et stort ansvar for yngre mennesker, som pædagog eller underviser, eller gennem din forbilledlighed, din rollemodellering på din arbejdsplads, eller hvis du har et ledelsesansvar. Det er jo det samme, der gør sig gældende her, også i arbejdsforholdet. Det fungerer ikke uden respekt og ære. Forældrerollen, lad os nu tage fat i den, det er der tyngden skal ligge. Det er en ordning. Den er skabt, den er designet, det er noget Gud har tænkt, og han har velsignet den, og den er villet af Gud. Den ligger der. Forældrerollen, det er den højeste og vigtigste opgave i livet. Intet er vigtigere end det, ud over et levende forhold til Gud og kærligheden til sin ægtefælle. Der er ikke noget, der er vigtigere, end at investere sig selv med alt, hvad man er i næste generation, i sine børn, i de unge. Intet. Hvis vi ikke gør den investering, så bryder samfundet ganske enkelt sammen. I kriminalitet og anarki, vold, lovløshed, lediggang, dovenskab, i værste fald. Der hvor vi ser alle de her symptomer, en ungdomsgeneration, der er ved at blive tabt, så er det fordi, der ikke har været en familie og et forældreskab, der har gjort det skulle. Der er ingen stat, der kan kompensere for det. Vi kan kun give rammerne. Det er forældreskabet, der har ansvaret. Men udover det at forme sine børn til den samfundsmæssige opgave ved at give gode sociale færdigheder, erfaring og visdom med på livsvejen, så er der 2 andre væsentlige opgaver, som kristne forældre er kaldet til at Gud. Det er simpelthen en kaldelse. Og det, man er kaldet til som kristne forældre til at give videre til sine børn, det tænker jeg, det er primært 2 ting. Det første er at rollemodellere et levende forhold til Gud. Et levende forhold til Gud. Og det andet, det er at vise sin ægtefælle kærlighed, respekt og ære. Hvordan lærer børn? Ja, de lærer jo gennem observation, identifikation, imitation. Og de er en mestre i at gennemskue os voksne. Det er skræmmende. De fanger ansigtsudtrykket, tonelejet, og de iagttager vores handlingsmønstre ned i mindste detalje, om vi nu selv gør sådan, som vi siger, at de skal. Og de iagttager os også i vores forhold til Gud. Og de iagttager os også i forhold, hvordan vi er i forhold til i vores ægtefælle. Det er jo enten deres far eller mor. Der rollemodulerer du, hvad kærlighed, respekt og ære er. Det er det, de ser på hver dag. Og det er skræmmende ansvar. Børn, som tager det valg at blive kristne som livsvalg, de gør det ikke, fordi det er moralsk pænt opdraget, eller de er opdraget til at være nice. De gør det af en eneste årsag, det viser alle undersøgelser. De synes simpelthen, at deres forældres gudsforhold, det er cool, det er attraktivt, det giver lys og mening og glæde i hverdagen at leve med Gud. Det er inspirerende, det er levende. Derfor vælger de det. Det er igen et skræmmende ansvar. Som forældre, så repræsenterer vi altså noget af Guds væsen over for barnet. Og skal barnet internalisere troen, så skal det med Gud være attraktivt, bringe liv, glæde, nærvær, styrke. Hvis Gud kun handler om kedelige regler og en tung, mørk stemning,
hvor vi er helt knappet op i sort, eller hvor Gud det er mere sådan et filosofisk begreb, vi kan diskutere, så bliver det ikke til liv. Hvis børn ikke oplever forældre bede og lovprise frit derhjemme, hvis børn ikke ser, at deres forældre bliver inspireret og opløftet af Guds ord, hvis forældre ikke med glæde prioriterer og investerer i det kristne fællesskab, vores allesammens udvidede familie, så bliver det ikke attraktivt for dem heller. Så den første og største både gave og opgave som forældre, som er givet af Gud, det er altså den her åndelige opgave. Den åndelige opgave med ikke at hindre børnenes naturlige åndelige åbenhed og nysgerrighed i at udvikle sig til en levende tro på Jesus for dem selv også. Så på den måde er forældre præster i eget hjem. Konger og præster i eget hjem. Det er en åndelig tjeneste. Forældreskab er til for at tjene evangeliet. Den anden vigtigste opgave, det er den at vise sin ægtefælle, altså børnenes mor eller far, kærlighed, respekt og ære. Og børn, der som voksne ikke magter en kærlighedsrelation, de gør det ofte, fordi de har simpelthen mistet tilliden til det projekt, som hedder at lære at leve med og elske hinanden som basis for at kunne bygge en tryg familie. Det der hus, det ser simpelthen så usikkert ud. Hvis man oplever et hus styrt sammen over en, hvorfor så gå ind i det? Tilliden til det projekt, det skal jo komme et sted fra. Judith Wallerstein, bestseller på New York Times, hun har skrevet The Legacy of Divorce. Hvad er arven? Hun har studeret skilsmissebørn over 40 år. Og det kommer ikke umiddelbart til udbetaling, arven. Men arven, den følelsesmæssige arv, det er det, man ikke selv våger det. Man er simpelthen kodet følelsesmæssigt, og det går man rundt med helt ubevidst, måske 10-15 år, og man kan bare ikke forstå, at man stadigvæk er single. Man er kodet følelsesmæssigt. Forældre, der ikke har løst konflikter konstruktivt, kan få den virkning, at børnene følelsesmæssigt lukker simpelthen ned. Og de flygter. De får en flugtstrategi ved tegn på den mindste konflikt. Fordi en konflikt, når den trækker op ude i horisonten, så ved de efterhånden godt, hvordan det ender. Man går til hver til sit, man svigter hinanden. Der bliver helt tavst. Konflikt, det betyder enden på et forhold. Det var forældrenes måde at løse konflikten på, at gå hver til sit, og den reaktion internaliserer børn. De børn, de lærer simpelthen ikke, at konflikter er naturlige og totalt uundgåelige i alle relationer. Udfordringen er, om de bliver løst konstruktivt, om relationen forbliver intakt, om relationen styrkes og modnes, og der kommer vækst i forholdet. Og hvis børn, de ser det hos forældrene, så bliver de selv duelige til det samme. Og endnu mere, fars og mors synlige kærlighed, respekt, ære over for hinanden, det styrker også barnets kerneidentitet. Det rodfæstes i, at kærlighed er noget trygt, uden indre splittelse. Hvis forældrene bejler til konkurrerer om barnets opmærksomhed eller kærlighed, og spiller barnet ud mod sine barnet ønsker at elske både sin far og sin mor, og det må. Hvis forældrene har et adfærdsmønster, så barnet ender i noget ambivalens her, så får det jo selv en ambivalent kærlighed. Det skades i sit tilknytningsforhold. Fordi jeg er vred på dig, jeg elsker. Fordi du krænker min mor, du slår min mor. Der er vold i ægteskabet. Du slår min mor. Far, mine følelser for dig, de dør. Jeg er vred, men jeg ønsker også at elske dig. Det er ambivalensen. Den kodes dybt ind. Så ægteskabets og familiens rolle, det er designet, det er velsignet af Gud. Det er en ordning. Vi kan mærke tyngden af det. Hvor fint følende et system det er. Hvor vigtigt det er. Hvor værdifuldt det er. Det er et grundlæggende livsvilkår, som vi skal forstå at ære og respektere højt.
Det at leve trofast i ægteskab og familie, opdrage, opfostre børn, det er den højeste kaldelse, næst efter at ære og tilbede Gud. De 3 første bud, det handler om vores forhold til Gud. Men det 4. bud, det handler om vores respekt for hinanden i familien. Det er den relation, den enhed, den sociale enhed, der er helt grundlæggende for alt det andet, der skal ske i vores samfund. Hvis familien ikke fungerer intet, så fungerer vi heller ikke selv. Det er en høj kaldelse. Det er så høj en kaldelse, at ikke engang Gud, da han ville træde ind i verden, ikke engang han tilsidesatte den ordning i skabelsen, han selv havde skabt. Da han vælger at blive menneske i Jesus. Maria, en ældre teenager, bliver udvalgt som Guds mor. Gud selv må presses ud med moderkage og vand og fostervand og det hele gennem en kvindens fødekanal for at komme ind i verden og for at åbenbare sig i verden. Gud, han lader sig føde ind i en håndværkerfamilie på et værksted og bliver afhængig af rytmen og kulturen og opgaverne i hverdagen i den familie. Men det har også den konsekvens, at Gud kommer til at påføre den familie den nødvendige smerte. Jesus, han udvikler en identitet ikke bare som Maria og Josefs søn, men som sin himmelske fars søn, Messias, der skal forløse Israel. Og den udvikler han i samværet med sin himmelske far. Den åndelige kaldelse kan påføre familier smerter. Det er ofte her, der kan opstå konflikt, hvis du begynder at følge Jesus i en familie, der ikke følger Jesus. Men der er nødvendige smerter, også i familier. Og den her smerte, den rammes Maria af, som et psykisk svær gennembors hendes moderhjerte. Da hendes elskede søn dør for øjnene af hende, ydmyget, trukket igennem smertens vej igennem Jerusalem, spyttet på, rev klæderne af sig. Jeg tror ikke, der er nogen, der forstår Marias smerte bedre end mødre. Moderhjertets smerte. Både den smerte ved at føde Jesus ind i verden, og Jesu død i ydmygelse. Den smerte føler og forstår ingen som et moderhjerte. Og da Gud valgte at overvinde det onde i verden, syndens kraft, dødens kraft, da Gud valgte at overvinde det onde i verden, så valgte han det at gøre det igennem at blive en del af en familie gennem fødsel og død. For at vi skulle kende den barske, toffe, udholdende, seje kærlighed, som går igennem det hele for os. For at vi skulle se den modelleret, for at vi skulle smage den kærlighed, hvor Jesus vælger den og vælger den og vælger den, lægger sit liv ned. Det mønster, det er kilden, det er forbilledet for al kærlighed. Jesus selvhengivelse i døden, ja, det er forbilledet for den her indre død, vi hele tiden må gå igennem, hver gang vi lægger vores egne egoistiske behov ned, for at kunne ære og elske. Respekten og kærligheden mellem forældre og børn og forældre, den lever i en kristen familie af Jesu forbillede. Den her toffe, seje, cool kærlighed. Den gensidige ære og respekt og kærlighed til hinanden i familien, som Jesus viste, det er det grundmønster, som sunde familier består af. Gud har skabt den her ordning som familier. Han har skabt den, og vi kan overtræde den, og vi kan løbe væk fra det, og vi kan stikke af fra det, og vi kan krænke det. Vi krænker os selv. Det vi har brug for, det er at acceptere, forstå, anerkende ordningen, og hvor væsentlig den er. Uanset hvor meget vi kommer til kort i det, og hvor meget skam eller skyld vi har på det her punkt, så må vi vende tilbage til ordningen, til grundmønstret og sige, Gud,
Jeg overgiver mig til den her ordning, som er velsignet af dig. Jeg tager imod det som en gave, jeg vil takke dig for den. Og derefter vil jeg tage imod den som en opgave. Jeg vil gøre gaven, som kommer ned, til opgaven konkret. Det er der, vi starter. Om vi så skal starte forfra, så gør vi det. Det er spild af tid at gå rundt og have skyld og skam. Lad være med at spilde dit liv med det, hvis du har fejlet her. Det er spild af tid. Kom tilbage til udgangspunktet. Start på en frisk. Og det er det, vi alle sammen skal hver dag. Vi bliver altid nødt til at tage imod ordningen og forstå, at det er den, Gud velsigner. Og så kan vi udleve den som en opgave. Og det er det, han demonstrerede i Jesus. At den her ordning, den står ved magt. Ingen gang Gud kommer ind i verden, uden at lade sig føde ind i en familie. Med al den smerte, som det så medfører. Også den nødvendige smerte. Vi skal se på Efeserbrevet kapitel 5 til allersidst, hvor ungkarlen Paulus påstår, at han ved noget om, hvad der er kvindens største behov. Det er altså noget. Ungkarlen Paulus påstår også, at han ved noget om, hvad der er mandens største behov, og hvad der er børnenes største behov, og for dynamikken mellem forældre og børn. Hvorfor ved han det? Det ved han, fordi Jesus har åbenbaret det. Jesus har demonstreret det. Så han applicerer bare Jesus selvhengivelse på vores kernerelationer. Jesus gjorde det samme, og han var også ungkarl. Det er også. Det er da utroligt, alle de ungkarle, der er på banen i dag, for at tale om det her med familie. Man burde jo le højt og sige, skal vi ikke have nogle kompetente folk op og tale om det her? Jeg våger forsøget. Og så vil jeg sige, der er sikkert masser af ligestillingsfornemmelser, der dukker op og vækker til modsigelse. Men lad os lige gøre forsøget. Lad os lige se, om der ikke er noget her i Guds visdom, som er væsentligt. Udgangspunktet er, at vores behov som mand og kvinde er forskellige. Også i vores behov for den måde, vi oplever ære og respekt på, og kærlighed. Det første, jeg hører Paulus sige, det er, at kvinden har brug for mandens selvhengivelse og omsorg som udtryk for kærlighed. Kvinden har brug for mandens selvhengivelse og omsorg som udtryk for kærlighed. Men elsk jeres hustruer, ligesom Kristus har elsket kirken og givet sig hen for den. Sådan bør også mændene elske deres hustruer som deres eget legeme. Den, der elsker sin hustru, elsker sig selv. Ingen hader jo sin egen krop, men nærer og plejer den, som Kristus gør med kirken. Men det at være hovedet i familien, det indebærer først og fremmest det største kald til at dø. Til at dø. Man kan ikke tage noget lederskab på sig, medmindre man er klar til at dø og give sig selv hen. Og tage vægten af umodenhed og modstand på sig og misforståelser. Man kan ikke først og fremmest være optaget af sin egen ære og sit eget behov. Man kan simpelthen ikke være farser, man kan ikke være leder. Her handler det om at tage den største del af byrden, og det handler om, at man gør det først. Det er den hengivelse. Jesus hengav sig fuldstændigt. Det er billedet. Kvinder har brug for at vide, at mænd er fuldstændig hengivende til døden. Hvis der skal komme et fuldt respons i kærlighed. Det er det, han siger, Paulus. Kvinden har brug for mandens totale selvhengivelse og omsorg for hendes særlige behov som udtryk for kærlighed. Ikke at manden først og fremmest tager sig af sine egne behov, når nu går jeg ud og spiller golf. Det er det første og det vigtigste, hvis en familie skal fungere. Så er der noget, manden har brug for. Manden har brug for kvindens ære og respekt som udtryk for kærlighed. Der er det her eventyr, hvad fatter gør altid det rigtige. Mænd er tit blå dolfer. Hamrende åndssvage. Jeg giver den her indrømmelse kvinderne på kønnens vegne.
Men hvis det skal blive bedre, så vis os respekt og ære, uanset hvor åndssvage vi er. Fordi hvis du rammer manden på hans ære og respekten, så rammer du nærmest rygsøjlen i ham. Han skvatter sammen. Og så bliver du den her hystade, du ikke vil være, der går og herser rundt med ham og nærmest laver mikromanagement. Du ender med den der puppet boy, som du dybest set ikke kan elske og respektere, fordi du har selv skabt ham. Så kvinder, hemmeligheden er, ære og respektere, også selvom man ikke har fortjent det. Paulus siger det ganske kort, og hustruen skal have ærefrygt for sin mand. Det er den samme ærefrygt, som også er i tilbedelsen af Gud. Ikke at man skal tilbede sin mand eller være bøjet under ham som en Gud, men det er et stærkt ord, ærefrygt. Vi har glemt det i vores kultur. Milde kvinder, hvor har de magt, synger vi en af fædrelandets sangene. Det er der visdom i. Og det sidste. Børn har brug for både disciplin og kærlighed, for at blive forberedt til livets krav og realiteter. Disciplin og kærlighed, det har de brug for. Men de har ikke brug for uretfærdighed og blive tirret og provokeret, siger Paulus. Fædre, gør ikke jeres børn vrede. Opgiver dem ikke, siger den tidlige oversættelse. I skal ikke opgive dem. Jeg ved ikke, om der er sådan en særlig fristelse for mænd til lige at drille børnene lidt. Opgiver dem, kører dem op. Hvor er I dumme, altså. Så kan vi sidde og more sig lidt derover, hvordan det hele er kørt op. Og så kan moren komme ind og redde det. Mænd, de kan sidde der med en drillepind. Sådan en pind, ikke? Ind i buret. Der må være noget i det. Jeg synes selv, det er sjovt. Undtagen, om man ikke kan få det ned igen. Fædre, gør ikke jeres børn vrede, men opdrag dem. Og det er jo noget andet. Drage op betyder det jo til modenhed, til din egen model. Hvor moden var det lige, det der. Opdrag dem med 2 hænder, tugt og formaning. Vi kan også oversætte formaning med trøst. Begge dele er vigtige. Vi kan ikke tugte eller disciplinere børn, uden at de er helt sikre på, at du også elsker dem. Sådan opdrog min egen farmer. Jeg var aldrig i tvivl, hvis han disciplinerede mig. Og han havde tydeligt sagt, hvad konsekvenserne var, hvis jeg gjorde det og det, og selvfølgelig gjorde jeg det. Men jeg var aldrig i tvivl om hans kærlighed til mig. Og jeg kunne mærke, at hans smerte ved at skulle disciplinere mig, overgik hans lyst til at disciplinere mig. Lad aldrig børn være i tvivl om din kærlighed. Det er netop fordi, du elsker dem, at de disciplineres, at de mærker grænsen. Så de ikke kommer til at leve grænseløst og komme ud af kontrol. Når vi udlever de her dynamikker, så følger vi Jesus efter, så efterligner vi ham. Vi efterligner ham i at give sig selv hen. Når mænd giver sig selv hen, vi skal øve os i at hengive os selv, som Kristus gjorde det. Kvinder skal øve sig i at have respekt og vise manden ære. Og den respekt og kærlighed, som Jesus viste, den gjorde, at vi gik fra døden og syndens herredømme til livets og åndens herredømme. Vi går fra det mørkets rige til lysets rige. Så derfor er forældreskab og familie også et redskab for at føre os ind i frelsen og ind i Guds virkelighed. Og det gjorde Jesus ved at blive en del af en familie. Jeg synes, det er et fantastisk godt budskab til familier. Gud selv har været i en familie for at forløse familien. Og det er som om, at i Guds plan og i Guds timing og i Guds visdom, så har Gud valgt, at verden skal forløses, verden skal blive bedre, verden skal heles gennem forældreskab og lederskab, som investerer i næste generation, som har fokus på noget andet end bare sig selv. Det er et fantastisk budskab. Velkommen til at gå ud og kigge lidt på procesmaterialet omkring det her. Der er sikkert nogle nuancer, jeg ikke har fået med. Men gå herfra uden skam, uden fordømmelse. Det er spild af tid.
Sæt fokus på at komme tilbage til udgangspunktet, ordningen, som Gud velsigner. Lad os bede. Himmelske Far, vi takker dig i dag for familien, vi takker dig for børnene, vi takker dig for ægtefællerne, vi takker dig for ægteskabet. Takker dig for alt, hvad der lægges af investering i næste generation, både derhjemme i hjemmene og i børnekirken. Tak, at det er en høj kaldelse og et højt ansvar. Og far, vi ved kun alt for godt, hvor vi synes, vi har svigtet totalt, eller krænket din ordning, trådt ved siden af, levet i modstrid med det, flygtet væk fra det. Far, tak, at du kalder os tilbage. I kraft af dit eget faderhjerte, som elsker os ubetinget og tager imod os og genopretter os, også på det her utroligt sårbare område. Tak, at du kalder os til at lære visdom af vores fejl. Og tak, at det aldrig er for sent og begynde at gøre det anderledes. Og tak, fordi du velsigner os, når vi gør det. Du opmuntrer os. Du giver os et nyt liv, et indre håb. Amen.